Skat, jeg tager på stranden. Nu tager du vel ikke den der gummibåd med, hvad? Jo, selvfølgelig. Hvorfor? Jeg tænker bare, du falder måske i søvn, og så driver til havs i den. Ej, det sker jo ikke. Vi ses senere.
Igor, što je da? I to svjetličak. Zadnikis, idioti, zarabuto! Hvad bliver du på? Hej Kasper. Er du også her? Har du været her hele tiden? Ja, vi har været her et par måneder nu. Altså bag den busk, jeg har sovet op af i 8 måneder. Og der er Simon. Hej Kasper. Kom og få en Pepsi. Eller, nej, du drikker ikke Pepsi. Jeg har desværre ikke andet, men kom igen senere. Ja, og Nicky, han spiller basket om bag hotellet. Alle er åbenbart her på øen. Og der er Nikolaj. Jep, men det er hyggeligt at møde dig. Jeg skal op på hotellet og optage en video til i morgen, ikke også? Hej, hej. Oh, vite! En dum Orbi! Og der er ham der, den stive russer. Lad mig komme væk. Orbi! Orbi! Vite, idiot!